fremmest feminist, men hvis der er én ting, jeg synes mænd måske er lidt dårligt til selv at hanke op i, så er det, at vi dør 3,5 år før kvinder gør. Det er blandt andet, fordi vi ikke kan tage os sammen til at gå til lægen. Måske fordi vi er sådan lidt nogle kujoner, der er bange for at opdage, at der er noget galt. Og så tænker jeg, så er det måske meget godt, uanset om det handler om at samle midler ind, eller bare gøre opmærksom på noget, lige at minde mænd om, at det kan være en god idé lige at tage det alvorligt, hvis man opdager noget, der ikke var der før. Et eller andet sted på kroppen, for eksempel. Eller hvis ens helbred begynder at forandre sig lidt. Så vi kan få lov til at leve lidt længere. Det kunne være meget rart, ikke? Sådan at kvinderne ikke sidder alene og spiller kort de sidste 3 år af deres liv. Jeg tror også gerne, de vil have nogle flere mænd de der 3 år, ikke? Der gider at spille vist, eller et eller andet. Men i stedet for, så er det jo altid 10 kvinder og 1 mand, og alle flytter med ham. Hvilket selvfølgelig er en meget god situation for ham. Så folk kan også bare lade være. Altså, hvis andre mænd lå være, så vil jeg få damerne i fred, når jeg bliver 82. Det er der ikke noget